Mon Jesus dalide, dago maile liaturos, daga musu shidisa, vartantos liaturos, liani betaji. Thank you so much. Yeah. In collaboration with Aegis Klimas, present the one and only boxing tournament with different school of fighting. Tonight, the winner takes all. A victory without danger is a triumph without glory. Is bigger better? Ja, vi befinder os altså i Siemens Arena. Mit navn er Tue K. Trinka. Vi sender direkte her fra Vilnius i Litauen. Set med danske øjne, så ligger fokus jo på den Aarhus-baserede iraner, Shahriar Vaisi, som gør sin professionelle debut i aften efter 160 kampe som amatør. Det var det så lige før for tæppet-hætterne. Her har vi Steve Smoker, den anerkendte amerikanske kampleder. Der er ham, der er tredjemand i aftens første kamp. Introducing the first quarterfinal. In the blue corner, wearing a black track, weighing at 90 kilos, is 18 years old only. Yes. Coming from Iran, but based in Aarhus, Denmark. Please welcome Shahriar Vaisi. Yeah. I love you, bro. And now in the red corner, wearing a black and white trig, weighing at 101 kilos, 104 fights in kick and Thai boxing. 100. Coming from Belarus, 101 kilo, eller hvad? Alexandra Antuko. Jeg har bank, man, bare vent. The referee of this great evening is fucking the best bank. referee in the world, coming from New Jersey, Stress. USA. Mr. Steve Smoker. Kom nu, Shadi. Shadi. Protect yourself at all times. Touch gloves. Touch. God bless you. First quarterfinals, 3 minutes, 3 rounds. Kom nu, Shadi. Ja, så skal vi i gang med det. Det er aftens første kamp, og ikke mindst er det Shahriar Vaisi til venstre billedet i helt sorte shorts. Det blå ringhjørne står og venter på at komme i gang med sin professionelle debut. Har altså opgivet, at han har 150 amatørkampe på banen. De fik dem bokse i Iran. Men han har også nogen herhjemme i Danmark. Har altså boet i Danmark i et godt års tid. Og han er altså op imod kickbokseren Alexander Pantukov, der starter ud som southpaw. Kender også en bokser som ortodox. Det man kalder for en switch hitter. Så må vi se, hvad han kan. Vaisi, kun 18 år gammel. Og ja, den yngste deltager i Bigger Splitter nogensinde. Og er også en af de letteste med sine 5,8 kilo, som han vandt på i går. Vi glemmer det counterhook fra Vaisi. Fanger Pantukov på vej ind. Jeg synes, han har fået en fin åbning på sin debut. Vaisi, han er bevægelig, han udnytter sin hurtighed. Han sørger for at slå helt over. Jeps, kom nu! Kom nu. Jeps! Jeps! Come on, Shadi! Yeah. Han vinder. Holder og slår.
Det gør det ganske godt indtil videre, Vejsi. Shit, det er bare sig. Passe på, at han ikke bliver stående for meget over for Hvordan det. kan de finde ud af, hvem der vinder? 10 kilo tungere. Hvide russer. Kom nu, Sherry. Fra Vejsi. Bokser med større og større selvtillid. Han har trænet med Lulenka Mok hjemme i Aarhus. Jeps, kom nu. Her har han godt fat i Patrikov. Han har selvfølgelig også trænet med et monster de andre drenge. En Aarhus-baseret gym. Og har et monster og Mohamed Terrani. Jeps, kom nu. Gør Vejsi. Yeah. Kommer væk fra Patrikov. Yes, han er med. Kombinationer. Nu kommer han også fremad, gør Vejsi. Yeah, bro. Det bliver måske lidt for vildt, når han har fanget Patrikov. Prøv lige at se det. Jeps. Prøv lige at se, han mange høje, du ved. Læg mærke til ham der, den høje der. Han forsvarer sig ikke. Nej, han er træt. Han bliver rundt. Han er ikke forsvaret sig overhovedet. Ja. Stærk åbningsomgang Hvad for skal du gøre sådan der? den 18-årige aarhusianer. Er så oprindeligt fra Iran. Şu går ind, jeg må sige nej, det er Fra hinanden i denne Så fik du selv med. Nice, bro. første omgang. Ja. Vejsi. Good, bro. Og Patrikov har også faktisk en relation til Danmark på den måde, at han tabte en K1-kamp til danske Michael Steffensen i 2008. Fuck, jeg er fucking stress, man. Men i aften gælder det boksning, han gør sin debut som professionel bokser. Ja, og en af nogle amatører kan bevæge sig. Patrikov. Jeps. 104 boksingkamp i alt er det blevet til for Patrikov. Men det er tydeligt at se. Han bliver læst som en åben bog af 18-årige iraner. Så det er sådan lidt forsigtig start. For alvor kom i gang. Nok med 3, 4, 5 klasse kombinationer. Her ser vi, hvordan det bliver lidt fra Vejsis side. Og selvom man kun er 18 år, man kun var ind på de her små 91 kilo, så er det ikke det værste. Den værste gruppe af hvilke spiller deltagerne op imod. مش ده السعودية والله. Den og flest af dem var en på under 100 kilo. Jeps. En gang til. Nogle af de andre turneringer, vi har set, hvor mange af dem har ligget op på 110, 115, 120 kilo. Så er det en gruppe af relativt små sørvægtere, vi har i ringen i aften. برو جلو. بزن شهری. Så vil jeg sige, bokser klogt, lader han tykker kommer fremad, så fanger han ham med sine kontraslag. Ja, bro, come on. Ja, han arbejder fint bag det her hårde jab til kroppen, vil jeg sige. Så en gang imellem, så smider han højre hånd henover. Og han er altså gået i stå. Patrikov. Strategien fungerer for Vejsi. Det var fanget på vej fra et venstre sving fra Patrikov. Russerne er 10 år ældre. Og det er klart, at han har noget mere råstykke at trække på. Så det er essentielt for Vejsi, at han ikke bliver stående frontalt over for sin større og stærkere modstander. Men han er kompakt, Vejsi. Jeg ved, hvad det drejer sig om. Han er god til at passe på sig selv. Han er blevet presset
hårdt. شو مشتري خاصية Den her kamp til den udvidelse lige før. Forsøgte at slå kontra hen over med sit hook. Kiksede dog. Ja! Ja, en gang til! Come on! Fremad, 2 kryds i træk. Klakker han Pansergoffene slået ned gennem midten. Yeah! Ja, kom nu, man. Han bliver fucket. Ja! Upper guy. نفس بکش داداش. Det er så forskelligt. Der bokses i ret højt tempo. Der er selvfølgelig naturlig tanke på kampen. Vi går ned på kampen til at gå 3 gange 3 minutter. بزن بکنش پخ بزن. Men for mig at se, det er en ny omgang til Vejsi. Yes bro. Og Hussein ser godt ud. Hvad synes du? Han har mistet noget af tempo, og ser en anelse træt ud. Og en ny til Bigger Spiller, så kan jeg jo sige, at den 8-mandsturnering, som altså bliver afgjort i aften, det vil sige, at vinderen skal besejre hele 3 mand på en aften, og den store hovedpræmie er $15.000. Der bruges et regelsæt for boksning. Kampen går kun over 3 gange 3 minutter. Deltagerne har baggrund i boksning, kickboxing eller MMA. Og det er tilladt for de 3 tungeste vægtklasser, lidt sørvægt, plusvægt og sørvægt at deltage. Sådan. Mange skal spille mod. Ja, altså kun en skal være med. Jeg kan også lige med vores sms-tjeneste. Har du spørgsmål, kan du sende ind til mig på 1231. Bezan Shari. Du skal starte besked med ESP, efterfulgt af mellemrum og din besked, og det koster 5 danske kroner plus almindelig sms-takst, og der er ingen fortrydelsesret. Vi har altså rundt på 3. og sidste gang i den her, sidste omgang i den her første kvartfinale. Jeps, kom igen. En gang til, bro. You can. Vejsi, oprindeligt fra Iran, den har boet i Danmark det sidste års tid. Først baseret i Vejle og nu i Aarhus. Og for mig at se, så er han foran på point. Boks kadashi. Fadad man, bre. Boks. Upper. Han tykker op går og sigter sin højre hånd ind. Jeg ved man godt, han er bedre på point. Jeg ved, at han skal ramme Vejsi rent. Upper. Den er da ikke så ring, men igen, glimrende offensivt arbejde fra Vejsi. Det er ham, der scorer point. En glimrende kontring fra Vejsi. Kansykov satte sig tungt på sit lange venstre hook. Kikser, og så stoffer Vejsi ham direkte i sine kombinationer. Slag i nakken fra og Hussein ham. Det går godt over. Nakut bir tava. Det skal ikke være. Nej, jeg var tom bare. Tilbage er den her 3. omgang. Jeg var tom bare. Foran på point. Fine små tekniske detaljer tæt på. Fint en sidestep, kom væk fra tårne.
trods for sin kun 18 år, så viser han rutine med Weissi. Han holder selvfølgelig for at få tiden til at gå. Kigger de over på de corner crew til Rani og Monzo. Hør nu. Banken i træet. Små 10 sekunder er der tilbage. Og for mig selv er det Weissi, der vinder. Han vinder. Og dermed går videre til aftenens første semifinale. Lillebror. Jeg tror, han vinder. Jo, han vinder. Boom! Jeps! Han var helt klart mest effektiv med Weissi, når han fik lov til at slå kontra. Og han lod Pantoja kigge sig altså. Jo, han vinder, mand. Hurtige kontrakombinationer. Ikke nok til at vinde. Hvis det er på. Det er det, fordi han har taget hendes bag. Han har vundet. Så får vi sådan en Ja, kom. officiel. Please. Unanimous decision in qualified for the semi-final in the blue corner. Shangya! Ja, klar til semifinalen. Sharia og Weissi. Yes, bro. Yes. Og så skal vi videre til aftenens anden kvartfinale. Ready for the second quarterfinal. Varsågod. Hvad tager du?